Vi var jo så smarte at stemme hjemmefra, men vi havde ikke taget højde for kulden. Thank you.
Sådan. Sådan, drenge. Ja. Velkommen til fire dejlige damer. Og det er Frederikke, Cecilie, Christine og Louise fra NM, som vil spille et nummer, som de selv har skrevet, som hedder Strangers As We Fall. Giv mig en hånd.